Godmorgen. Det er dag 1 million i coronaland, og vi gør klar til fest i aften. Vi skal have resten af lammestegen sammen med nogle krydderurter og noget hytteost og flødeost. I de her dejlige, dejlige buttedejstænger. Det bliver lækkert. Jeg skal nok vise dem, når de er færdige. Og ja, velkommen til Dalgas Family.